Hej drenge. I dag skal vi spille et browserbaseret flashspil. Bare ikke det her spil. Velkommen til Card Hunter, og vi repræsenterer tilfældigvis Lager åbenbart. Det er godt nok et browserbaseret spil, og det er godt nok et spil lavet i Flash, men det er faktisk et af de spil, der imponerede mig mest i 2013, tror jeg. Det er sådan en sjovt mix mellem, jeg vil nok sige det primært et sådan turbaseret taktisk spil, lidt a la XCOM. Men så er det infused med en smule sådan card game eller Magic the Gathering, og så en af de bedste ting, det er faktisk spillets setting, som foregår i nogle ungers kælder, hvor de spiller rollespil. Det er ret sjovt lavet, og det er også ret godt skrevet, vil jeg sige. Men jeg har lige lavet en ny konto til formålet, så vi kan starte forfra i kampagnen, og så kan I jo se ad med spillet. Så lad os køre. Woohoo! Yes. Og selvfølgelig, det er ikke fyldt med tekst spillet, men så er selvfølgelig noget nogle gange, og ligesom jeg gjorde ved FTL, så lader jeg lige teksten hænge et stykke tid, og så har I mulighed for at læse det, hvis I vil, og ellers lige pause og nå at læse, hvis jeg skipper for hurtigt. Ja. Yep. Greenfire. Yes, lækkert. Level 18 til 22, okay. Lad os se på det. Det vil jeg gøre. Sådan her for eksempel. Kan man se. Jeg skal nok lige gå i dybden med. Nå. Jeg kan egentlig meget godt lide måden, de starter spillet på. Det er spillets tutorial, der kaster en midt ud i det hele. Men ja, det får I at se, hvordan det kommer til at gå. Anyway, det er bygget op sådan, at hver karakter, man har højst 3 karakterer på sit hold, de har nogle equipment slots, og der kan man sætte forskellige stykker equipment ind på. Det kan være for eksempel, hvis man har en kriger, så giver jeg ham en Warhammer of Thunder, eller et eller andet, ikke? Og så knyttet til det våben, jeg giver ham, der er der så en række kort. For eksempel så vil der være, på sådan en våben vil der være 6 kort knyttet til. Og hver kort kan så nogle forskellige ting. Så kan det være, der er et kort, som er et angreb, og så kan det være, der er et kort, som også er et angreb, men et andet angreb, og så kan det være, der er et kort, som måske er et blok, og det kan være, der er et kort, som giver nogle negativer, fordi at det er et kæmpestort våben. Så der er sådan nogle forskellige kort, og tit så er det, når de meget gode våben, eller andre stykker equipment, de har, for at opveje de rigtig gode kort, så er der også nogle rigtig dårlige kort på. Og så er det så sådan, at med alle de stykker equipment, som ens karakter har på, alle de kort, som der hører til, de kommer ned i den karakters dæk. Kan I se ham her, ikke? Det har de alle sammen. De har 27 kort i deres dæk, udover de 4, som der er blevet trukket her.
så hver tur, så trækker man så nogle kort fra sit dæk, så man kan sådan bygge op, ud fra hvad for noget equipment man giver vedkommende, kan man så bygge op, så man kan prøve at få nogle kort, som man gerne vil have, man kan spille og skabe nogle synergier der. Men der er selvfølgelig en tilfældighed i og med, at dækket her er blandet, så du ved ikke, hvad du hiver i næste tur. Anyway, det her det er som sagt bare lige en tutorial, hvor man lige kan se ad, så nu vil jeg måske ikke gå super meget i dybden med det, med at lige vise jer måske kort, og så kan vi tage det sådan, når vi skal begynde at sammensætte vores egen hold. Det her det er trods alt kun til låns. Så ham her krigeren for eksempel, han er en dværg, og han kan få et movement kort. I kan se, de her 3 karakterer, det er 3 forskellige klasser, men det er også 3 forskellige racer. Der er 3 racer og 3 klasser i spillet, og de kan sammensættes på forskellige måder. Og det her det er jeg skal nok gå mere i dybden lige lidt senere om, hvad de egentlig betyder. Men for eksempel en dværg, konsekvensen af at være en dværg frem for et menneske eller en elver, det er, at det movement kort, man trækker altid et movement kort, uanset hvad. Det man trækker som standard, det er walk, og jeg kan se, der er 2 fødder her. Det betyder, at jeg kan rykke 2 felter med det. Hvor et menneske, hans run, der kan han gå 3 felter, og en elvers dash kan gå 4 felter. Så der har selvfølgelig en væsentlig betydning. Men der hvor han er langsommere, der er han så også mere holdbar her, altså får mere HP per level. Anyway, jeg prøver at rykke ham her fremad og gå lidt i dem. Han har noget rustning på og noget blok, så han kan godt tåle et slag ud over, at han har meget HP. Og lad os prøve dem. Spiller jeg bare lige lidt hurtigt den her tur her, tænker jeg, så vi kan komme videre. Nu så I nok ikke lige, hvad Gary der sagde. Anyway, lad os se. Der har vi vores menneske her. Han kunne løbe frem til det her felt. Og jeg kan se, det angreb han har, det er et et melee angreb, men fordi at det er sådan et med sådan en polearm ting der, så kan han rent faktisk, er det et melee angreb, der har en range på 2. Så hvis han løber herhen og står, så selvom der ikke står nogen ved siden af ham, så kan han rent faktisk angribe ham, der står herover. Det kunne man gøre. Nogle forskellige andre muligheder. Han har også inspiration. Det healer, så det er selvfølgelig lidt spild. Men det får også alle inden for 3 felter. Det giver dem lov til at trække et nyt kort, som kan være ret fordelagtigt. Fidusen er ved inspiration, at det virker både mod fjender og venner. Så både venner og fjender, der er inden for radius, de får lov at... nej, undskyld, det healer slet ikke. Men det giver lov til at trække et kort, og det er både for venner og fjender. Jeg tror måske bare, vi kaster den nu i virkeligheden, fordi at det kunne lige... det rammer kun os alle, os selv og ikke nogen af dem. Så kunne vi lige starte med at bruge det. Det kunne være, at vi får nogle flere gode angreb, for eksempel, vi kan bruge. Undskyld, jeg har misforstået kortet. Det er kun én karakter. Så tror jeg faktisk, at jeg smider det på vores mager her, fordi han eller hun kan angribe på afstand med mange af hendes spells. Så er vi om vi får noget godt. Sådan. Yes. Ja, det er nemlig det, at man, det er som sagt turbaseret, ikke? Har I nok lagt mærke til. Og man kan blive ved med at, altså man kan spille et kort per tur, men under almindelige omstændigheder i hvert fald. Så når jeg spiller et kort, så er det hans tur, og når han har spillet et kort, så er det min tur. Og man kan sådan set blive ved, enten indtil at man er løbet tør for kort man kan spille, eller man ikke har lyst til at spille flere, og så passer man. Men selvom jeg passer, så kan han stadigvæk blive ved at spille kort, indtil, altså jeg kan passe, og så får han turen, og så kan han spille kortet med, og så bliver det min tur igen, men jeg har stadigvæk ikke tænkt mig at spille noget, så passer jeg igen, og så videre. Og når begge, spillere de passer, så slutter runden, og så trækker man nye kort. Og fidusen er så, at den der har passet først, hvis nu er jeg passer, og så umiddelbart efter så passer han, så er den første der passer, så derfor så starter jeg i næste tur. Så det kan være en fordel
Og selvfølgelig vil man gerne spille alle de kort, man kan, for eksempel gøre skade og alt muligt andet, men det kan også være fint nok at prøve at kalkulere med at være den første, der parer sig, sådan at man får first move i næste tur, eller i næste runde. Ja, lad os se. Fireballen gør vist... lad os se, nej, den... Jeg er slet ikke... det er ikke en spil, jeg har selv på min eget hold, men jeg tænker lidt, at vi kunne... den gør 4 skade, og den gør 4 skade, den gør 3 skade. Vi kunne godt bare starte med at se, om vi kunne, tage en summær ud i hvert fald. Det er altid træls nok at skulle deale med det. Jeg mener bare, Fireball gjorde, den gør AOE. Perfekt, så smider vi lige ind i hovedet på farm. Nej, sådan er. Ja, og I kan se de røde felter, det er alle de felter, som sådan en spell og alle angreb, og den sags skyld, de har en range, som sagt. I kan se 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og I kan se det røde, det går helt derop til, ikke? Men så spørger I måske, hvorfor er det der ikke rødt, hvorfor kan jeg ikke skyde en fireball derover for eksempel? Det er fordi, at man skal også have line of sight, og det her, det er en søjle, som blokerer line of sight. Men nu prøver jeg lige at smide fireballen over på deres mager her. Smak. Og det gør bare straight up skade. Man kan for eksempel få nogle blocks, eller man kan have rustning på, som kan reducere skaden eller annullere den fuldstændig. Det havde de så ikke. Nu smider de så en chain lightning på mig. Men ja, så har jeg et skjold her, min kriger, han er den første, der bliver ramt. Prøver han at blokere det. I kan se, der står her, bare muligt, jeg skal nok gå mere i dybden, og det kan godt virke lidt overskueligt at starte med, men nu tager jeg bare lige nogle enkelte ting. Men I kan se på et skjold for eksempel også, mange rustninger. Der er sådan en terningssymbol hernede. Det betyder, at for det første står der her, at man kan blokere alt, så det vil sige, at jeg kan både blokere melee-angreb, jeg kan blokere spells osv. Men jeg skal altså rulle en terning for at se, om jeg blokker, og den terning skal være på 3 eller derover. Så nu vil vi se, om vi klarer. I kan se, omvendt min rustning her, der skal jeg bare rulle 1 eller derover, og det gør man selvfølgelig altid. Så den der, den reducerer altid skade. Forskellen på armor og blocks er, at armor de reducerer skade typisk, og blocks annullerer det typisk fuldstændig. Og jeg rullede en 4, så derfor så blokkede jeg. Så vi ramte ikke ham. Men han blokerede kun for sig selv, så de andre to de blev stadigvæk ramt af den her chain light. Ja, og som han sagde, så kan man gå ind her i battle log, og så kan man lige kigge nærmere på, hvad det var af hans spillede. Der, den der arcing light, spark, yes. Godt, jeg tror, altså vi kunne selvfølgelig smide en Sorcerer's Bolt på en af dem her, som kun er 4 liv, og så tager vi dem helt ud. Men vi kunne også prøve at fortsætte på ham her, og se om vi kan tage ham helt ned. Det tror jeg måske, jeg vil. Det var også en chain lightning. Og så gør vi lige det. Så kan man vælge targets her. Så tager jeg, lad mig lige se, hvor meget liv har jeg? Han har 6. Jeg tror jeg tager deres mager, og ham her, de her guardians, de er lidt vildere end de her warriors her. Fordi de her 4 liv, den gør kun 3 skade, så jeg kan alligevel ikke tage dem helt ud. Så derfor tror jeg, jeg vil prøve at ramme de 3, de 3 forskellige her. Sådan der. Swamp. Så. Yes. Ja, det er fint, Gary. Okay, nu bliver jeg så flankeret af 2 her. Men det er i virkeligheden ret positivt for mig. Fordi at hans angreb her, som han har trukket, det er chop. Og alle chop-angreb, de kan ramme flere på en gang. Almindelige chop-angreb kan kun ramme 2. Jeg ved ikke, om der er nogen, der også kan ramme flere end 2. Men den her kan ramme 2, og den gør 5 skade. Så den kan faktisk tage begge de her 2 ud. Så det er helt oplagt for mig at spille. Swoop. Sidde ned. Sådan. Og så har vi ham her. Og ham kan vi ikke gøre så meget mod. Vi kunne godt lave et ryg med ham her op og angribe den her, men han er stadigvæk
han vil stadigvæk overleve af det. Vi kunne også kaste den her på ham først, og så bagefter rykke op og bruge det her angreb på ham. Men det vil altså tage 3 ture først. En tur for at kaste den her, en tur for at rykke tæt nok på, for at kunne angribe ham, og så en tredje tur for at bruge vores angreb. I stedet så tror jeg meget hellere, at jeg vil skaffe mig helt af med deres troldmand her, fordi at de kan godt være et problem nogle gange. Og han kan dø helt af det her angreb, så det vil jeg gøre. Swoop. Scene. Det er min rustning, der bliver aktiveret her, ikke? Og som sagt, så skal jeg bare rulle en eller mere, og det gør man så selvfølgelig altid. Den reducerer, I kan se her, der står, det der er understreget på kortene, det er altid nogle, sådan, hvad kan man sige, nogle bestemte funktioner. For eksempel armor 2, det betyder, at den reducerer skade med 2. Og keep, det betyder, at selv når den bliver aktiveret, når jeg bliver angrebet, så får jeg faktisk lov til at beholde den. Det er meget lækkert, den kan bruges igen og igen. Hvorimod mit lock, den kunne kun bruges én gang, den kunne jeg ikke få lov at beholde. Sådan her. Et, ja, men det virker. Sådan her. Og så i stedet for at tage 5 skade, lad mig se, den her swarming attack gør normalt 5 skade. Så tog jeg kun 3 skade, fordi jeg havde min rustning på. Det var meget lækkert. Lad os se, hvor kan vi rykke ham herhen? Jeg tror, jeg rykker ham... Jeg starter bare med at rykke ham herhen af. Og hvad gør han så? Se, han har 8 liv, og han har 3 liv, ikke? Og jeg tager den her, så kan jeg rent faktisk nakke ham af. Så det er det, jeg har tænkt mig at gøre. Swoop. Sådan. Og nu passer han. Nu har han passet først, så jeg kan godt passe nu, men han vil så starte næste tur. Så derfor så kan jeg lige så godt bruge de kort, jeg har tilbage, som jeg er interesseret i at bruge. For eksempel så kunne jeg heale mig selv. Den her, den healer 4 HP. Og man kan også bruge den på sig selv. Lad os se. Er der nogen, der har mest brug for det? Der er ikke nogen, der har specielt meget brug for det. Jeg kunne også bare vælge at gemme, men nu tror jeg bare lige, at jeg healer en tøs der. Og hvis jeg er interesseret i at få lov at starte næste tur, så kunne jeg, grunden til at ham der, I kan se, den her figur grå, det betyder, at han allerede har angrebet. Og fjendtlige grupper, I kan se, de står heroppe, ikke? Der står 1 ud af 3 Lizard Warriors. Der er kun 1 tilbage. Alle fjender, som er en del af en gruppe, for eksempel når der er 3 i en gruppe, de har kun lov at angribe 1 gang, så bliver de grå og kan de ikke angribe mere i løbet af den her runde. Hvorimod troldmanden her, han var den eneste i sin gruppe, så han kan blive ved med at angribe i hele, igen og igen, indtil han ikke har flere kort til det. Han bliver aldrig nogensinde grå og kan ikke angribe igen. Derfor er det også vigtigt at tage dem ud tidligt, hvis man har mulighed for det. Men ham heroppe, han har ikke angrebet endnu. Grunden til at han ikke har gjort det er sandsynligvis, at han har sandsynligvis et angrebskort på hånden, eller 2. Men hvad hedder det, der er sandsynligvis er det kun sådan melee angreb, og han er for langt væk, og han har sandsynligvis ikke noget movement kort, hvor han kan komme hen til min karakter. Så nu jeg bruger teleport på ham her, og rykker ham tættere på mig, så får han mulighed for at angribe. Det kan godt være, at jeg tager skade af det, men så vil han bruge et ryg, og så kan jeg passe umiddelbart efter, og så kan jeg rent faktisk få tur. Jeg tror, jeg vil prøve det. Lad os se. Jeg kan rykke 3 felter. 1, 2. Jeg kan rykke ham derhen, og så håber jeg, at han angriber min warrior, fordi han har mest liv, og han har den her mail. Hvor han har mindre liv, og han har ikke noget rustning. Så jeg vil ikke nødvendigvis sige, det her det er det smarteste træk, men jeg vil lige gerne vise jer, hvordan man for eksempel kunne gøre, og hvordan nogle gange kunne det være fordelagtigt. Yes. Så har jeg lov at rykke ham. Jeg kunne også rykke ham langt væk, hvis jeg havde lyst til det, så jeg går på næste tur, der kunne jeg nå at få nogle flere skud ind på med min spells, før han kom tæt nok på mig til angreb. Men nu prøver jeg lige det her. Så chopper han. Ja, okay. Så angriber han faktisk os begge to. Det samme angreb, som jeg har brugt før.
Så nu blev han også grå, fordi han var også en del af en gruppe, en ud af to. Jeg har bare nakket den anden. Men se, hvis jeg passer nu, det kan godt være, at han passede en gang før, men så tog han et træk efterfølgende her, hvor jeg rykkede ham hen. Så hvis jeg passer nu, så vil jeg være den første, der passer. Og han vil passe igen næste gang, for han har ikke mere, han kan gøre, men de begge to er grå. Og så vil jeg være den første, der passer, og så får jeg det første træk i næste runde. Og der trækker jeg nye kort. Og lad os se. Vi har fået Obliterating Chop. Det vil være det perfekte at bruge. Jeg står til at kunne ramme dem begge to. Den har en rækkevidde på 1, ikke? Og I kan se de røde felter, det er alle felterne omkring en, både diagonalt og ikke. Så chop, det kunne være rigtig godt, den gør 10 skade. Så mindre de har fået noget rustning eller nogle blocks på, og fået trukket det op i deres hånd, så burde de faktisk begge to dø ved det her chop, som rammer dem begge to og gør 10 skade. Så lad os prøve det. Ja. Perfekt. Og så vinder vi jo. Yeah! Og som sagt, jeg skal godt nok gå mere i dybden med tingene. Det her det er bare lige hurtigt sådan en introduktion til spillet. Og ja, når man klarer quests, så er der selvfølgelig loot. Bad loot. Og jeg fik et ordentligt sygevåben her. Og som I kan se, det er alle de her equipment slots, jeg snakkede om før. Og en eller anden grund, så har ham her ikke, I kan se, at han har 3 slots til våben. Man har nok kun fyldt 2 af dem ud. Meningen er nok, at man skal sætte det, man lige har fået her over her. Men det er selvfølgelig lidt dumt, at han ikke er fyldt ud. Men I kan se, som sagt, for eksempel det her våben. Kan man jo lige give en kigge af. Det er alle de forskellige, det er de 6 forskellige kort, der er knyttet til det her våben. Og når jeg så tager det her våben ind og equipper det på ham, så kommer de her 6 kort i mit dæk, så jeg har mulighed for at trække dem alle sammen. Ikke? Og det havde for eksempel det her Obliterating Chop, som var sindssygt en kort, der gjorde 10 skader og kan angribe 2 targets. Det er rigtig fedt. Men for eksempel så for opvej, så er der et mindre godt kort her, der er det her Clumsy Chop. Ja, nu kan jeg så ikke lige se på Gary, hvor meget damage det gør. Det gør vist ikke så meget skade, og så er der også det her problem, at hvis angrebet bliver blokeret, så skal man fjerne sit ældste kort i sin hånd. Så det er en mindre god ting ved det, for eksempel. Ikke? Det er et eksempel på, hvordan at vildvåben de kan blive opvejet af at have både sindssygt gode kort, og så nogle kort, som kan være rent faktisk uhensigtsmæssige at have. Her er der et andet eksempel. Alle de kort, der er sorte, det er altid sådan nogle dårlige, det er dårlige trades. Og det her, det gør for eksempel, ja, at man ikke kan angribe overhovedet i en tur. Det kan være rigtig træls, ikke? Men omvendt så er der nogle gode movement kort på. Så det er jo med at opveje, hvad man er villig til at acceptere. Anyway, nu skal jeg sætte den her på. I 2 sekunder. I kan se, de forskellige klasser, de har forskellige slots. For eksempel her er det en warrior, og han har 3 våbenslots. Han bruger, den våbentype, der bare hedder default weapon, eller weapon. Hvor at en cleric, som har med ham, han har kun 2 våbenslots, og han kan ikke bruge de samme våben, han kan bruge divine weapons. Og mageren her, har også kun 2 våbenslots, men det er en helt anden type våben igen, det er bare stave i stedet for. Så de kan alle sammen bruge nogle forskellige ting. Der er sådan nogle enkelte ting, som de alle sammen kan bruge det samme af. For eksempel, støvler, det har de alle sammen som equipment slot, og de bruger alle sammen de samme støvler. Så der er nogle ting, de kan dele. Ja. Yes. Men, skal lige tage den op på. Tada! Onward to glory! Uh-oh. Uh-oh. En drag. Sådan der.
Nu sagde Gary, at vi skulle bruge vores våben til at undgå hans armor, og det han mener, det er, at ligesom at jeg har den her reliable armor, så har Gary der så lige hintet om, at den her drage sandsynligvis også har nogle rustningskort på sig, som kan enten, reducere min skade, eller hvis at der er også nogle typer armor, som kan fjerne bestemte typer skade fuldstændig. For eksempel kan I se, at det her, det er et piercing melee-angreb, og skeletter for eksempel, de har tit nogle armor cards, som fuldstændig annullerer piercing-angreb. Og I kan sikkert godt forestille jer hvorfor, altså hvis man er lavet af kun ben, og der så kommer et stik hen mod en, så er der en rimelig god chance for, at det ikke rammer noget overhovedet ikke, når du ryger ind mellem ens knogler. Så på den måde. Men så er der de her særlige typer angreb, som det her for eksempel er, at det er penetrating, og det vil sige, at det i hvert fald under almindelige omstændigheder ignorerer det armor. Så det gør fuld skade, selvom han har armor, så ryger det fuldstændig igennem. Så det er meget praktisk. Yes. Jeg tror, at vi starter med, lad os se, det er også en penetrating, bare magi i stedet det her. Og det er ikke penetrating for eksempel. Til gengæld så er den svær at blokere. Yes. Og jeg har også en teleport. Den kan jeg selvfølgelig også bruge. Jeg tror bare, at vi starter med at rykke... Vi starter lige med at rykke vores warrior lidt frem. Og lad os se, hvor langt han kan komme. Jeg tænker... Lad os se, det her charge, det er et specielt movement. I kan se, for det første kan du rykke 5 felter, men du kan kun gøre det i en lige strækning. Som I kan se, de felter, der bliver highlightet på bordet, så kan jeg ikke gå ned sådan her, og så lidt sådan på den her måde. Det skal være fuldstændig ude i en køre. Det er den ene ting, der er særlig ved det. En anden ting, som er ret særlig ved det, og rigtig godt ved det, det er, at for hvert felt, man flytter sig, inden man når hen til en fjende, hvis man altså når hen til en fjende, det gør en skade mod fjenden. Og det er meget lækkert. Hvis nu jeg kunne stille mig her, hvis nu jeg stod her, ikke? Så kunne jeg rykke 1, 2, 3, 4 felter. Så vil jeg gøre 4 skade, når jeg lander på det her felt. Så det tror jeg faktisk lige, jeg vil prøve. Nu sætter jeg lige, nu teleporterer jeg min dværg her. Herovre. Typisk. Ja, nu var det så meningen, at jeg ville løbe derover, men han sprøjtede lige syre på mig, og det er træls nok. Men hvis I lægger mærke til, så er det, han brugte et angreb, der ikke bare ramte mig, men også ændrede terrænet. Så fra bare at være sådan et helt almindeligt åbent felt, så har han lavet det om til et syrefelt. Og den kvalitet er, at når der er syre på et felt, så hvis man bevæger sig hen over det, så skal man automatisk stoppe. Så nu ser mit charge her, ja, så kan jeg rykke mig et felt frem, men så må jeg ikke rykke længere, fordi at det er et syrefelt, som sagt, og der bliver jeg tvunget til at stoppe. Så jeg kan ikke bare komme løbende ned igennem. Og det er lidt træls. Men jeg tænker, at jeg lige, uanset hvad, flytter mig hen på det her felt, fordi at hvis man bliver stående, så næste tur, eller næste runde hedder det, så tager jeg 3 syreskade. Og det vil jeg selvfølgelig helst undgå. Så nu tager jeg lige, kan jeg godt nok kun lige rykke mig et felt frem, og det er irriterende nok. Sådan der. Okay. Nå, det ligner ikke, medmindre han flytter sig hen ved siden af, så ligner det ikke, at jeg kommer til at angribe min warrior i den her tur. Jeg har selvfølgelig stadigvæk mine spells her. Det jeg tænker lidt at gøre, det er at tage min cleric her. Og lad os se. Jeg tror faktisk, jeg vil prøve at rykke ham herhen og lave inspiration. Så kan det... Nej. Jeg starter bare lige med at heal min... meget liv mistede han. Nej, det kan ikke betale sig, han mistede kun 1 HP. Jeg starter bare med at angribe. Nu bruger jeg mit spark her, og det er ikke penetrating. Så lad os se, om han har noget rustning på sig. Det finder vi ud af nu. Det havde han. Han havde Resistant Hide, som er efter min mening en rigtig god rustning. Fordi det kan godt være, at den kun har reduceret skaden med 2, og man må godt nok beholde den. Og man skal altså rulle 3 eller mere for at reducere skade.
er stadigvæk okay faktisk. Men det er ikke sådan psyko, men den har den her specielle kvalitet, at al syre, poison, elektricitet eller fire damage, det bliver fuldstændig ignoreret, uanset hvad. Der skal man ikke engang rulle for det. Og nu var det jo som sagt et lightning angreb, jeg brugte, eller et elektricitet angreb, så derfor så gør den ingen skade overhovedet. Og det er lidt træls selvfølgelig. Kaster lidt mere syre. Men jeg har den her, og den er penetrating, ryger igennem hans armor, og den er i øvrigt heller ikke nogen af de typer, som hans armor almindeligvis er resistent overfor. I kan se, den er arcane, ikke elektrisk eller et eller andet. Så den skulle gå direkte igennem og gøre 3 skade på ham. Og det gør den også. Perfekt. Tager vi... lige og rykker vores... Hvad kan jeg bedst betale? Jeg tror, jeg rykker min gut herover. Cleric der. Og så har jeg mulighed for at bruge inspiration. Jeg tror, jeg kunne inspirere min warrior her. Håber på, at han får en movement card, så han kan rykke over og bruge det her angreb. Men chancen for at trække en movement card er altså ikke så høj generelt. Så derfor tror jeg måske at prøve at bruge inspiration på min min mager her. Fordi sandsynligheden for at hun trækker et kort, et magikort, der gør skade, er forholdsvis høj. Og det gjorde hun så med. Sorcerer's Bolt. Den er arcane, så han er ikke immun over for det med den rustning han har. Men den er heller ikke penetrating, så derfor er der en sandsynlighed for, at hans rustning, den reducerer skaden, hvis han ruller 3 eller mere. Det prøver vi. Han rullede kun 1, så derfor reducerede den ikke skaden overhovedet. Det var fint. Godt. Jeg kunne heal nu, men det er måske lidt spild, fordi Greater Heal healer 8. Og ham har han kun mistet 3 HP, og han har kun mistet 1 HP. Så jeg tror, jeg gemmer den lidt. Ja. Sådan. Acid Jet. Typisk. Nå. Lad os se. Nice. Fået nogle ret syge kort her faktisk. For det første er den her helt lækker. Boiling Armor er rigtig, rigtig dejlig, når man er op mod en gut med sådan noget irriterende armor der. Fordi den gør, at jeg fjerner al hans armor. Så det starter jeg lige med at gøre. Så at hans armor ikke kommer til at fjerne nogle af mine, eller reducere skaden på nogle andre angreb. Han kaster ham som er syre. Typisk. Ja. Sådan her. Anyway, han har ikke mere armor. Let's see what to do. Jeg tror lidt. Hvis jeg bruger den her, så kan jeg rykke mine andre. I kan se der står push. 2 other allies. Nej, undskyld. Ja, altså push 1 og så allies, det vil sige begge mine holdkammerater. Kan jeg flytte dem her et felt, så tror jeg vil rykke min warrior et felt frem, så har han mulighed for at angribe. Hvis dragen så flytter sig med det samme, så har jeg stadigvæk mit walk her, så jeg kan følge efter dragen. Det tror jeg lige vil prøve. Og så langt jeg vil ikke garantere, at jeg spiller mest optimalt. Jeg prøver også bare lige at vise lidt af de forskellige funktioner i spillet. Yes. Sådan. Øjeblik. Skal lige se. Gigabyte. Ja. Jeg må lige lave en pause her, tror jeg.